tabre med blogger og med mennesker, og velkommen til dette indslag om, hvordan man bliver en bedre blogger i Danmark. Det første, jeg gerne vil kaste lys over, er den information, du putter på din blog. Man ser det dag på dag, at når nogle blogger har en pisse dårlig dag, så skal de bare have lukket al deres vrede ud på det offentlige Facebook. Med mindre 80% af dine følgere er sadister, så lad være med at lukke din vrede ud på Facebook. Ellers bliver du bare udstille dig nederen blogger som mig, som bare begynder at lave pis med dig. Men hey, det er mit job. Hvad vil du gøre? Men det gælder altså ikke kun de her nederen statuser, man lægger ud nogle gange. Det er også den mængde billeder, en blogger kunne finde på at lægge ud. At det virkelig skal være nødvendigt at lægge 100 millioner af billeder ud fra den samme begivenhed, hvor et billede kunne have fortalt hele historien, er simpelthen hjerneskadende for mig. Og nu snakker jeg altså til de kvindelige bloggere, altså skal det virkelig være nødvendigt at have 7 billeder af sig selv ude for badeværelset? Altså et billede, det er altså nok. Altså nogle gange får jeg fandme mit pis til at gå i kvog. Altså det er ikke fordi jeg har noget imod at kigge jeres billeder igennem, men stadigvæk. Try and keep it real. Et billede eller plakater selvfølgelig siger mere end 1000 ord. Så skal vi videre til de herlige kommentarkrige. Vi ser det så tit, at en blogger er i ned, og så forsøger en anden blogger at hjælpe ham. Men så skal der selvfølgelig være den der ene mongol, der bare ødelægger det hele, og det skaber kun 2 ting. Nummer 1, det giver mig masser af materiale, jeg kan lave pis med. Og nummer 2, alle der bliver involveret, kommer bare til at ligne en flok bavianer. Tag nu jeres crybaby piss offline. Nogle gange forstår jeg ikke, hvorfor folk følger blogger, der kun føler sig overlegen af likes og føler, de har magten til at sige alt. Hvis det stod til mig, så skulle den person bare have et dumme flap. Det er et udtryk for, at man får sådan en daske i hovedet for at både være grim og dum. Der skal vi snakke om likes. Eller rettere, jeg tror, vi skal snakke om like hunters. Hvis vi nu siger, at Facebook var et spil, så vil de normale bloggere, altså dem, der laver videoer for underholdningens skyld og ikke likes, være sådan nogle flok jæger. Også dem, der kun har et mål i hovedet, som er likes, de er selvfølgelig elge. Jægerne prøver at se bort for de her ustoppelige elge. Men nogle gange går det for vidt, og så bliver der bare skabt et blodbad. Og det fører os jo tilbage til trin 4, hvor kommentarkrigene starter. Og til sidst vil jeg gerne snakke om, hvordan man kan undgå at være plat ved sin blog. Blogging handler ikke bare om at poste indslag sådan her og der, når man lyster. Man skal forsøge at holde sig aktiv så tit man kan. Og hvis man vil være en endnu mere seriøs blogger, så skal man passe på, at man ikke gentager sig selv for mange gange. Man ser tit sådan nogle sørgelige opslag gang på gang, hvor bloggeren kun giver dig et valg, og det er bare like og del. Det der også er værd, at de bare tagger de samme personer hele tiden, og så alle de andre følgere, man har, de føler sig bare overset. Eller det der med, hvor nogle blogger, de bare tagger nogle større blogger for bare kun at få likes. Now that pisses me off. Det er vigtigt, at man får sin blog til at føle sig som en familie, så alle kan være med. Man skal lave nogle indslag, hvor alle er en del af målgruppen. Man skal have stolthed i de indslag, man laver. Bring personligheden ind i det. Det værste, man kan gøre, er bare at se totalt død ud, når man laver et indslag. Hej alle sammen. Så i dag tror jeg vil gerne snakke om likes. Jeg kan godt lide likes. Vil du ikke like min video for mig? Nej, det er helt forkert. Nu skal jeg lige vise jer, hvordan man gør. Goddag, i dag skal vi snakke om likes, og hvis du synes, jeg er awesome, så må du virkelig gerne give den her video en like. Derudover, hvis du også kan lave collabs med andre bloggere, så er det jo også tip-top. Det hele handler bare om at have troen på sig selv, og hvis du har det, så kan du håndtere alt uanset hvor mange likes du har. Fordi jo flere likes du har, jo flere haters vil man automatisk på, fordi der vil altid være den der gruppe af folk, der bare vil ødelægge andres drømme. Så hold fast. Benyt jer eventuelt af det, I har lært i det her indslag. Og have et fantastisk bloggerliv. Oh, my God.